like me. But I see you. God påske. No, okay. Wow. Wow. Ej. Som de så faktisk kan hænge her. Nu må I bare love mig, at I ikke tænder lysene, men jeg vil have fundet nogle gule LED-lys, men det kan man altså ikke. Ej, det kan jeg ikke. Men så kan I